Hej, jeg hedder Frederikke Ingeborg Birk Lyngby, og jeg leder efter en lejlighed. Lejligheden skal ligge i København. Hvis der kun er plads til mig, kan jeg maks betale 4.000 kr. Om måneden. Men er der også plads til min veninde, kan vi betale 8.000 kr. Om måneden. Jeg er meget renlig. Jeg ryger ikke. Og så er jeg heller ingen katte. Alt har interesse. Hvis du kender et sted, hvor jeg kan bo, så kontakt mig her på Facebook.